Hej, velkommen. Katrine og Lasse. I er kommet her for at høre om noget pensionsopsparing. Ja. Det vil mig og Maja hjælpe jer med. Vi er specialister i pension. Vi vil først lige have nogle ting afklaret med jer, så vi vil høre, om I begge er medlemmer i en A-kasse. Ja, det er vi. Det er I. Og Katrine, du har nævnt tidligere, at du har nogle rygproblemer. Hvordan tror du, det ser ud om nogle år med hensyn til dit arbejde og sådan? Det bliver ikke bedre. Jeg tror, det bliver værre og værre. Ja. Desværre. Ej, det lyder jo ikke godt jo. Nej. Har I overvejet, altså når man skal snakke om det her pension, har I overvejet, hvordan I vil leve, når I engang bliver pensionister? Altså hvordan, altså jeres tilværelse skal den se ud som den er nu, eller hvordan vil gerne, ikke? Jo. Vi vil gerne leve godt. Ja, og I skal have stadig forsøget tilværelsen, så ja. Har I så overvejet, hvordan det vil se ud økonomisk, hvis nu for eksempel du, Katrine, du bliver nødt til at holde op med at arbejde, eller lade være med at arbejde så meget? Nej, det har vi egentlig ikke kigget så meget på. Nej. Okay. Har I så overvejet, hvordan det er muligt at opretholde jeres økonomiske levestandard som pensionister, som I nævnte før, uden I skal betale yderligere ind på en pension, hvor de penge de skal komme fra? Nej, det har vi faktisk heller ikke tænkt over. Vil det være en fordel for jer, hvis du, Katrine, du for eksempel kunne fortsætte med at arbejde, som du gør nu, men så på samme tid heller ikke være bange for, at jeres økonomi den skulle sejle fuldstændig, hvis nu du blev nødt til at lade være med at arbejde? Eller, ja, det ville være fantastisk, hvis vi kunne det. Og hvilken betydning vil det have for jer, hvis I som pensionister I kunne have en indtægt, der svarede til omkring 70-80% af jeres nuværende indtægt, uden at det vil have særlige økonomiske konsekvenser for jer på nuværende tidspunkt? Hvordan vil vi have det med det? Ja. Det vil vi have rimelig godt med. Det er jo det, vi ønsker at have. Ja. Okay. Så vil det jo være meget ideelt, hvis nu for eksempel du, Katrine, du oprettede en aldersforsikring her hos os i Danica Pension. Fordi så får du en individuel pensionsopsparing, som du frit kan indbetale til, som du vil. Men samtidig så får du også en forsikring mod tab af erhvervsevne med. Og så behøver I jo ikke at gå og være bange for, at du bliver sygemeldt eller ikke kan arbejde. Og så får I jo ovenikøbet også en større pensionsopsparing med, som kan supplere jeres arbejdsmarkedspensioner, når I engang går på pension. Jamen det lyder da meget godt, gør det ikke det? Hvad var det, du sagde til sidst? Hvad sagde du? At I får en større pension, som kan supplere jeres arbejdsmarkedspensioner. Ja, og så samtidig med, at hvis du er ude af arbejdsmarkedet, så der stadig bliver indbetalt nogle penge til din arbejdsmarkedspension, selvom du er ude for arbejdsmarkedet. Det er jo også en fordel her, ikke? Jo, altså det lyder meget smart, men vi skal nok lige hjem og tænke over, skal vi? Jo. Ja, okay. Ja. Jamen så siger vi tak for i dag. Nej, vi skal lige... Ej, vi vil ikke have et nyt møde.